sinking ship and swam to shore upon the wave that held me tight in my illusion. Sands were thick with clotted oil, seaweed cracked and dry, but this was solid ground, so said my illusion. Beyond the beach of Aintree, no man known the time was reaping in the corn, they reap forever. Stride a wooden horse, roll away as I came by, was not the dawn of fear, but lo, the dawn of pleasure. So I took the quickest road, quickly it was proved, but I was not a profiteer in this illusion. In my repair, lady stood upon the floor, clotting sand, a loving home, a grand illusion. Vision went before me, I followed close behind, led me through a land I thought a treasure. When it stopped to mark the spot, I stumbled past the blind. The truth was left to me, I cast my rope its measure. Mennesker i Fyns Forum, ikke? Var det Gasolin? Kæmpe store show, ikke? Masser af lys, det var med Gasolin. Hvem fanden kan der trække 3.000 mennesker her i? Det er bare the band, ikke? Sådan, ikke? Men så kom vi, så skulle vi spille, ikke? Du kan ikke også se ind i Fyns Forum. Og de stod klar derude bandet, ikke? Over den ene side. Jeg stod over den anden side af min mor, som ikke så det lort der, ikke? Ja, så starter vi, du ved. Jeg gav tegn ned til Ole og Rocco nede i salen, du ved, ikke? Ja, vi slukker lyset nu, du ved. Så gik jeg hen og trykkede på knappen til at slukke lyset, ikke? Hvad tror du, der skete? Så gik tæppet for. Og det gik ikke for foran. Det gik, fordi vi havde bygget scenen ud, ikke? Så det gik for lige tværs igennem trommesættet. Så der stod halvdelen af trommesættet stod foran tæppet, og den anden halvdel stod på den anden side. Og alle spægterne var ved at vælte, mand. Og jeg ved ikke hvad, mand. Jeg stod bare, mand. Ja. Det var fint, så. Du kan æde, men jeg tror, jublen var ubeskriveligt nede i salen, ikke? Og jeg tog den op væk og tænkte, nej, nu står jeg der til en temmelig kraftig skide, mand. Og det gjorde jeg også.
Na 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 na. I like it. Na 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 na. Na na na.